kron hen, eller kron kalv, så er det kron spidshjort, eller sådan en helt stor hjort, som der nok ikke er den store chance for, der kommer i dag, hvis jeg skal være helt ærlig, men det kan ske. Jeg har været en masse ude og scoute, inden sæsonen startede her, og har set nogle forskellige hjorte. Ja, jeg synes, I skal have lov til at se lidt af de videoer og billeder, jeg har taget herude. Jeg vil sige tusind tak, fordi I
har set med på den her video. I må meget gerne smide et like og en kommentar. Og jeg kan lige hurtigt selv svare på den her op. Det er, jeg skal til Sverige om cirka 3 ugers tid. Og det er egentlig primært for at filme en video til jer. Jeg vil ikke rigtig afsløre alt for meget, over at jeg kan sige, at det både er riffel og med haglgevær. Så jeg lover altså noget mere action her på kanalen inden for den nærmeste fremtid. Ellers er der ikke så meget andet at sige end knæk og...